Deborah Center i Addis Ababa hjælper unge etiopiske sexarbejdere væk fra gaden og ind i et værdigt liv. Det støtter Promisio. Jeg vil aldrig vende tilbage til det grufulde liv som prostitueret, siger Megdes Negato. Hun er 18 år og kommer fra en landsby 300 km væk fra Addis Ababa. Megdes blev sexarbejder i Addis Ababa for at forsørge sig selv og sine søskende hjemme i landsbyen. Efter 5 måneder som prostitueret blev hun optaget på Deborah Center. Gud er nådig, siger hun. Det er som at flytte fra helvede til himlen. Deborah Center er Win Souls for Gods rehabiliteringscenter for unge prostituerede kvinder i Etiopiens hovedstad. For at komme ind på Deborah Center skal pigerne virkelig selv ønske at ændre deres liv og lægge prostitution bag sig. På centeret får pigerne omsorg, og her oplever mange af dem for første gang, at de bliver set og accepteret som menneske i et fællesskab. Centeret er et kristent hjem. Pigerne går i kirke om søndagen, og hver dag får de en times bibelundervisning. Centeret sørger også for, at pigerne får en uddannelse, så de får et nyt erhverv og kan klare sig selv. De fleste bliver frisører eller lærer at lave mad. Så er de nemlig næsten sikre på at få et job, når de forlader centret efter at have været der i et år. Nogle få af pigerne tager en boglig uddannelse. En af dem er Helen Heil Mariam. Hun er 23 år og har været prostitueret. Men nu har jeg et godt liv, siger hun. Jeg er begyndt på college igen, og jeg læser til farmaceut samtidig med, at jeg følger programmet på Deborah Center. Helens familie er fattig, og derfor rejste hun til Addis Ababa for at tjene penge. Eneste mulighed var at arbejde som prostitueret, og det gjorde hun i 7 måneder, før hun kom til Deborah Center. Mit liv er forandret på mirakuløs vis. Jeg har budt Jesus velkommen i mit liv, og jeg er begyndt at bede og læse i Bibelen, siger hun. Promisio støtter rehabiliteringen af de unge prostituerede kvinder i Addis Ababa, og det gør vi ved at give økonomiske tilskud til Deborah Center. Det har vi gjort siden 2011. Vær med. Støt projekt Gadens Børn og Unge, og giv de unge kvinder et værdigt liv. Scan koden og giv en gave med dit dankort, eller giv på MobilePay 40 498 498. Her er det vigtigt, at du husker at skrive projektnummeret 7919 i meddelelsesfeltet sammen med dit navn og din adresse. Promisio vil med hjerte, mund og hænder være Guds redskaber til, at mennesker får et livsforvandlende møde med Jesus Kristus. Promisio arbejder med teologisk undervisning, så kirker i Afrika får flere præster og evangelister til at formidle evangeliet og give oplæring i den kristne tro. Vi arbejder med omsorg og udvikling, så mennesker oplever sig elsket af Gud og får den hjælp, de har brug for. Vi arbejder med konsulentbistand og faglig sparring, så kirkernes arbejde får gavn af viden og erfaringer fra Danmark og omvendt. Vi arbejder med volontørophold og studierejser, så danske og afrikanske kristne kan inspirere hinanden og opleve fællesskab i troen. Læs meget mere om Promisio og vores arbejde på promisio.dk.